Zen i Thisted. Sig selv. Sig det igen, sådan med Paul Rømersk betoning. Sjæl, indlevelse. Den herre i samtale med Carl Bjarnhof, den blinde, hvidhårede, guden i dansk TV's barndom. Sig selv. Det er derfra, vi har det som fornemhed at være sig selv. Det er, hvad de fine giver sig af med, så rigeligt. Det er der ikke noget originalt ved. Det kan der gøres karriere på med den rette indstilling, med et forbillede i for eksempel Mærsk på direktørgangen eller i kongehuset hos Gardehusarne, ikke at forglemme bankfuldmægtig Stein eller korn- og maskinhandler Skjern og Frue og hendes fader, den herr fader, grisehandleren og fru moder, den i lotteriet så svineheldige. I sandhed, hun har passet godt på sine penge. Det er en god historie at blive klog af. Individuation, indspisthed. Det er bunden bag sine heste, i pløjemarken bag sin plov. Det er smeden ved sin esse, ved armbolden. Det er lige så det synger for vores øren, når hammeren danser over de sappende gløder fra jernet. Det er lige så det synger om efteråret, når vildgåsen går i en kile over den dummes hoved. Sig selv. Det er det seje træk, dejen i dejtruet, snotnæsen og håndbagen, der tørrer den af, næven, der snyder den, så det sjasker mod plovskæret, fiser i en øjeblikkelig fordampning mod det glohede jern. Sig selv. Det er det, vi har romaner til, at efterspore den uforlignelige. Først rejste han, forfatteren, følsom, jo, ja, men hvorhen rejsen end bragte ham, hvilke eksotiske rejsemål han end måtte have, forbliver det dog det samme, at han bagefter, i månederne efter hjemkomsten, sender sin helt ud på selvsamme sandhedssøgende færd, lidende etc., for at han skal blive et med sig selv, det vil sige lære sig selv at kende, at blive denne vidende, eksklusiv, ikke bare halv, men hele sig. Han skal blive, efter alle prøvelserne, svigt, efter rent ud sagt at have været en pjalt, ender med livet som indsats at være nået frem, et jeg. Tordnende, rent. Sig selv overhovedet at beskæftige sig med den slags. Det er narestreger, tant og fjas. Romanen er i det lys som en skrammelplads. Et åbenstående vindue. Mest af alt at ligne ved straffeekspeditionerne mod den løbske fantasi med eftersidning og klø, indespærring i kosteskab. Den samme bitte måde at modtage sin straf på, klemt ud som en vis anden stoflighed. 4 vægge, et lukket rum, en simpel og ligefrem idé om frihed. Lyden af en flyver, smagen af jord, vågen nætter og denne stille gang gennem stuerne. Romanen er som tårnet Miss Molly i døren i den bevægelse. Tynde rimlag i græsset, på terrassen, overalt. Romanen, hvis vi skal sige noget fornuftigt om den, er kitsch, Jacobsen og den elegance, hvormed han former sit stof sætning for sætning. Som nu med mågestillet, koppernes klirr bag lysthusets grønne bladhang, i det han med et øjebliks tøven, taktfuldt etc. griber sig selv i den kompliment, der nok lige var den tand for våget. Det er ikke vakkelmod, det er konduite, det er det Jacobsenske talent, Zen i Thisted.
Han snor diskret sit snodede cykelstyr over skæg, og hun anbringer sig med en allerede anløben stilighed, en i øvrigt anløben uskyld, med enden og den ene flade hånd med koloreret negle på bordet. Og således i et ubeslutsomt øjeblik, således forvågen i den med yndest udlevede adspredthed, bliver han et med hendes latter, et med denne skønhed, et med forførelsen. Således modelleret bliver romanen til, besjælet af brisen, løbets portal, al løbets sidren, bølgernes brus i det fjerne, hid og did, to stemmers tale. Nu ser vi dem. De kommer af stien, han og hun, Jacobsen og denne frue i et stadig tempo op gennem haven, den parklignende, med dens jættestue og ruinen der. Og der igen blev de borte. Bag volieren med den skræppende fugle med vanvittige ansamlinger af knuder over næbet, snakkende papegøjer, hele tjavsen. Det er junglen, der er rykket ind med nedhængende lianer en masse og 117 forskellige orkidearter per kvadratmeter, inklusiv aber, inklusiv hovedjægere og hovedjægernes stank, denne stinkende posering, lallende, lirrende stiverter, en knasen i gruset, en astmatisk hosten, sprængte cellemembraner røber dem. Hun griber ham, og han tager støtte ved hende.